Hej, og i dag vil Laurits og Lasse vise en gyllefilm. Skal vi starte, drenge? Ja. Så starter vi. Jeg er klar. I er klar? Er I klar? Ja. Så kører vi. Kan I forklare, hvad gylde det er? Det er køer eller grise. Det er kogylde. Eller det her, det er kogylde. Ja, køer. Det er kogylde. Det er sådan noget. Det er noget, der kommer fra køer. Og det er koens lort og kis. Og det andet så gylde, det er grisegylde. Ja, det er noget, de spiser halerne for grisene. Men tror I ikke, I skal til at køre videre, inden alt gylden det løber ud? Jo, jeg henter lige. Farvel, drenge! Skal vi sige... Hvad vil I sige til kan jeg få et arbejde hos jer? Ja, bare vi har ikke så mange traktorer, så vi har heller ikke så meget vand der. Vi bliver nødt til at tage en mandslag til at fylde dem op med, fordi vi har lige sådan nogle skyldfolder, der var ude til helt ned til USA. Nå? Mattet, så det skulle vi lige have lavet noget med. Ja. Kan I sige tak for i dag? Tak for i dag. Hej hej.